Nikolaj Carstensen, I taber jo kamp 5 på hjemmebane, hvor I kan vinde DM-guldet. Hvad betyder det for kamp 6 tirsdag? Ja, vi skal vinde kamp 6. ja, det er selvfølgelig træls, men det ligger på os selv. Nu skal vi ned og give den fuld gas. Der er ikke noget rafle om der. Vi skal være hurtigere på jern, vi skal skøjte lidt mere, vi skal lægge tættere på dem, og så skal vi få flere pukke på mål. Så det gør ligesom i de første 4 kampe, synes jeg, der spiller vi lidt mere fart. Hvad sker der i kamp 5? For jeg synes jo, I virker flade foran en fantastisk kulisse. Det ligner jeg ikke, at I ikke får skøjtet hurtigt nok, at I ikke vinder duellerne osv. Hvad sker der i kamp 5? Jeg ved det ikke. Jeg synes, vi er klar. Jeg synes, der er god stemning. Jeg synes måske ikke, vi er desperat nok for at ville vinde den kamp. Herning var desperat, vi skal være lige så desperat ved. Så vi skal ville det, vi skal kende balancegrænsen mellem at være offensiv og defensiv, og så skal vi være bedre til at udnytte vores chancer, når vi så får dem.